Vi møder på klinikken mange, som har målet om at blive smertefri. Og det er et fuldstændig forståeligt mål at have. Smerter er ubehagelige og kan komme til at fylde meget i en hverdag. Så hvorfor ikke prøve at slappe af med dem? Men det kan blive problematisk, hvis alt succes er bundet op på at blive smertefri. Vi hører folk sige, når først jeg er smertefri, så vil jeg være mere engageret i familien. Eller når først jeg er smertefri, så vil jeg ud og rejse. Der opstår to problemer med den her tænkning. 1. Ved kun at bruge smerte som et mål for succes, er en succes bundet op på noget, man ikke direkte selv kan styre. Og 2. Vi udskyder værdifulde og meningsfulde aktiviteter på ubestemt tid. Man sætter altså ens liv lidt på hold. Tænk, hvis smerterne ikke forsvinder, så er du måske forsømt at bruge tid med nogle mennesker eller på nogle aktiviteter, som virkelig giver dig værdi. Der findes ikke en tænd- og sluk-knap for smerter. Eller rettere sagt, man kan i hvert fald ikke tænde den. Og ud fra den forskning, der er lavet, vil være meget usandsynligt, hvis man nogensinde skulle finde en. Og derfor kan du potentielt bruge måneder og flere år på at jagte noget, du alligevel aldrig opnår. Det betyder selvfølgelig ikke, at man skal give op, eller at man ikke kan arbejde på at få det bedre. Det betyder bare, at man skal arbejde med at acceptere, at man lige nu har smerter, og det er ikke sikkert, at det kan fjernes hurtigt. Derfor giver det mening at overveje, hvordan du kan fylde dit liv med meningsfulde aktiviteter, projekter, selvom du lige nu har smerter. Accept af smerter er altså ikke at give op, men at fokusere på det, du har mere kontrol over, som f.eks. at bruge tid på ting, du synes er meningsfulde. Du kan spørge dig selv, hvis jeg bruger de næste 10 år sådan her, og ikke bliver smertefri, vil jeg så have brugt dem anderledes? Overvej derfor, om du kan lave nogle af de ting, som du lige nu udskyder på grund af smerter, eller blot dele af dem. Det kan være, at du værdsætter at se din familie, eller du elsker at rejse, men lige nu ikke kan på grund af smerter. Her kan du spørge dig selv, om du skal være med til hele fødselsdagen. Hvis alternativet er at blive væk, vil du så hellere være med i en time eller to, for på den måde at følge dine værdier om at være mere sammen med familien. Du behøver måske ikke engang at være med derhenne. Det kan være, at du ringer bare op på FaceTime og snakker med dem alle der. Måske en helt tredje løsning er det bedste for dig. Det er kun din fantasi, der sætter grænser for, hvordan du kan opfylde, hvad der er værdifuldt for dig. Man kan også overveje, hvorfor man gerne vil ud at rejse. Hvad giver det mig? Måske du rejser, fordi du gerne vil ud og opleve nye steder eller møde nye mennesker. Kan du samle de her værdier i en ny aktivitet, f.eks. at tage på sommerhustur i Danmark, eller tage på camping, eller tage på hotel i en by, du ikke har været før? Det vil altså altid være muligt at følge dine værdier. Det kan godt være, at det ikke er det samme middel til at opnå de værdier. F.eks. en safari-tur i Afrika eller fodbold med familien. Men hvis du overvejer, hvad der ligger bag, at du synes, de her aktiviteter giver mening, kan du undersøge nysgerrigt, om du kan opfylde de her værdier på en anden måde. At der ikke findes en tænd- og sluk-knap for smerter, er ikke det samme som, at man ikke kan gøre noget for at få det bedre. Der findes en lang række redskaber og værktøjer, som forskning peger på, kan minimere smerter og højne funktionsniveauer og øge livskvaliteten. Det kan bl.a. være ved, at du holder dig fysisk aktiv, gradvist bygger din aktivitetsmængde op, og at du søger en opdateret forståelse af din problematik, som kan være med til at føre til mere tryghed og give en større følelse af kontrol. Pointen med videoen er blot, at når man har kroniske smerter, er der ikke nogen, der kan give en garanti for, at smerterne forsvinder. Og derfor giver det god mening, at selvom man har ondt, at man laver ting, man synes er meningsfulde og giver værdi, i stedet for at vente med at leve livet, til smerterne de er væk. Tak fordi du så med. Vi håber virkelig, du har fået noget ud af den her video. Husk at like vores video og abonnere på vores kanal, så kommer der automatisk nye videoer af os i dit nyhedsfeed.